Tak skal du have, Ben Winther. Ja, så kan jeg gå op til bordet her, hvor vi har fået besøg af Christoffer Asruni, der er debatredaktør og lederskribent på Børsen. Og med fra studiet i Aarhus, der har jeg den ansvarshavende redaktør for Dagbladet Arbejderen, Birte Sørensen. Også velkommen til dig. Asruni, lad mig starte med dig. Du skriver lederen i Børsen i dag og stiller et spørgsmål. Er vi med det her vidner til en ny konsensus i dansk politik? Altså en Hjortzon-reformdoktrin. Hvad er dit eget svar på det spørgsmål? Mit svar er, at de i hvert fald er begyndt at bekende sig til samme fortolkning af virkeligheden. Nemlig, at Danmark har et problem, vi har tabt arbejdspladser, og det bliver der ikke nogen snuptagsløsninger på. Det bliver et spørgsmål om at holde igen på lønningerne, og det bliver et spørgsmål om, at politikerne understøtter det ved at lave nogle reformer, så folk trods alt kan beholde noget købekraft, selv når de holder igen på lønningerne. Birte Sørensen, så lad mig spørge dig. Ser du den her udmelding for Ole Sohn som et bevis på, at venstre- og højrefløjen så småt er ved at møde hinanden og finde et fælles fodslag om, hvordan vi får den danske økonomi tilbage på ret kurs? Altså først og fremmest så er det vel udtryk for, at Ole Sohn og måske også dele af SF har forladt det spor, de engang stod for. Altså der var jo en gang, hvor Ole Sohn faktisk var fagforeningsformand. Men det er måske også udtryk for, at regeringen jo faktisk har tilsluttet sig en finanspagt som med EU, og den jo faktisk anbefaler den politik, som Ole Sohn også gør sig til talsmand for. Så man kan jo også godt få den lumske tanke, at han måske også er blevet udset til at sende en prøveballon op, sådan at man i god tid kan begynde at forberede en opinion på det her spørgsmål. Men jeg vil da sige til Ole Sohn, at nu læste jeg jo i dag, at han mener, at fordi folk ikke ligger og sulter i gaderne i Tyskland, så er det ikke så slemt. Altså, jeg synes jo, han skulle tage en tur til Flensborg og snakke med en tillidsmand på Flensborg Værft, som kan tale dansk. Og så er jeg sikker på, at han kan fortælle ham en masse om, hvad det er for nogle forhold, som arbejderne i Tyskland de begynder at leve under i dag. Ja, det der er et af målsætningerne, det er jo, at vi skal have, om ikke tyske lønninger, så i hvert fald dernedad. Hvad er problemet med det, Birte Sørensen? Jamen det er jo blandt andet, at siden at man i 2002 gennemførte en arbejdsmarkedsreform i Tyskland, som jo blandt andet sænkede, hvor lang tid man kan få dagpenge, og som også betød, at man indførte et arbejdsmarked med flere og flere ikke overenskomstdækkede erhverv, der er levestandarden jo faldet og faldet. I dag i Tyskland, der står mange arbejdere jo i madkøer, fordi de ikke kan tjene til en løn, som de kan leve af. 1,3 millioner folk, som går på arbejde, de får samtidig socialhjælp. 10 millioner tyskere i arbejder på forhold, som ikke er overenskomstdækket, og som gør, at de ikke har normale løn- og arbejdsvilkår. Christoffer Asruni, det skal jeg lige høre dig til, fordi jeg læste lige en rapport fra Institut für Arbeit und Qualifikation ved Universitetet i Duisburg. De har gjort op, at i Tyskland, der er det mere, eller i 2010 var det mere end hver 5. beskæftigede tysker, der havde en timeløn under 10,36 euro, altså 80 kroner. Er det der, vi skal ned? Vi skal hen i retning af, at folk kan få højere lønninger, fordi der er arbejdspladser, fordi man udvikler noget nyt og sælger noget, der er godt i Danmark. Og det betyder, at der ikke er andet end ønske, både fra arbejdsgivere og fagforeninger, om, at man kan få nogle høje lønninger. Problemet er bare, at de her høje lønninger, de skal jo kunne være bæredygtige. Hvis man skal give højere lønninger, så skal det være, fordi man leverer noget mere produktivitet i den anden ende. Og der er vi udfordret i Danmark. Vi er ikke så produktive, som man kunne være, og derfor bliver vores lønninger også derefter, og vores vækst derefter. Men hvor er det, vi skal ned, før vi kan konkurrere med tyskerne, hvis vi nu ser dem som den største konkurrent til os? Nu er der jo ingen, hverken Claus Hjort Frederiksen eller Ole Sohn, der decideret har sagt, at vi skal ned på et tysk lønniveau. Det, de har sagt, det er, at man skal holde igen med lønningerne. Og det, de har sagt, er, at man skal lave nogle reformer omkring arbejdsmarkedet, som gør det lettere at konkurrere for danske virksomheder i forhold til udenlandske virksomheder. Så det er meget bastant stillet op, at man skal ned på et tysk lønniveau. Det, de bare siger, det er, at virkeligheden er, løn betyder noget i den internationale konkurrence. Det er man nødt til at forholde sig til, hvis man gerne vil beholde gode arbejdspladser i Danmark. Jeg har nogle flere tal og slynge med mig om, Birte Sørensen, det er til dig. En gennemsnitslønning i Tyskland er 30 euro, mens den i Danmark er 38,6 euro. Det gab er vel for stort, hvis vi vil konkurrere med tyskerne? Jamen, lønnen har jo to dele.
Altså, lønnen er en udgift for dem, der skal betale det, men det er jo også den, der giver os andre en indtægt, som vi kan købe varer for. Problemet med den danske økonomi, det er jo hjemmemarkedet. Det er, at folk de holder igen med at bruge deres løn. Og på den måde så er det at give folk en høj løn, det er jo faktisk med til at også give dem købekraft. Så hvis man ønsker en udvikling, hvor man laver en nedadgående spiral, hvor vi får færre og færre penge, så får vi også færre og færre penge at købe for. Så i virkeligheden så er det jo bare med til at forstærke krisen. Det forstærker krisen, Rune. Det er noget vrøvl, fordi trods alt er det sådan, at vi er nødt til at have nogle arbejdspladser i virksomheder, der kan tjene penge hjem. De er nødt til at have et overskud, de er nødt til at kunne sælge nogle varer, og derfor kan man ikke bare fastsætte lønnen ud i den blå luft. Man er nødt til at se på de faktiske forhold, om man er ved at blive udkonkurreret, om man er ved at lukke, om man har de rigtige produkter. Vi oplever det jo med en stor virksomhed som SAS lige for øjeblikket, som er truet. Og der kan vi jo vælge at sige, det er ikke lønnen, der er problemet. Lad os sætte den op. Det overlever virksomheden bare ikke på. Men hvis man holder igen på lønningerne og i øvrigt også sænker skatten, er der så råd til alt det? Nu siger Birthe Sørensen, at så kan man ikke overleve, men er der også råd til at så have det velfærdssystem, vi har i Danmark? Det er der rigeligt, fordi med mange udmærkede menneskers analyse kan man påpege, at den offentlige sektor, den kører ikke særlig langt på literen. Den får tilført meget store milliardbeløb hvert år, uden at levere voldsomt meget mere for det, end det man kunne forvente af noget gennemsnitligt. Så vi betaler en meget dyr offentlig sektor, og vi får et nogenlunde gennemsnitligt produkt. Der er muligheder for at gøre tingene bedre i det offentlige, og på den måde frigøre ressourcer, som kunne gå til at lette åget lidt på private virksomheder og private arbejdspladser. Birthe Sørensen, vi kan få det gode af alle verdener. Vi kan både få en bedre konkurrenceevne og samtidig fastholde den gode offentlige service, vi har. Hvorfor ligger den ikke lige til højre benet? Jamen, jeg mener ikke, det er korrekt. Altså, hvis man kigger på den offentlige sektor, som allerede er blevet skåret rigtig meget ned, ikke mindst gennem de 10 år med den borgerlige regering, og den politik er jo fortsat, også med den finanslov, der lige er indgået. Så var der jo et meget godt eksempel i dag, hvor der er en masse nyuddannede lærere, som står og ikke kan få arbejde i folkeskolen. Og så siger lærernes formand, ja, i virkeligheden er der masser af arbejde til dem, men problemet er, at man skærer ned i den offentlige sektor hele vejen rundt. Så det vi jo allerede oplever i dag, det er, at den offentlige sektor den bliver dårligere og dårligere. Grundlæggende så handler det her jo om, hvad det er for et samfund, vi vil have. Vil vi have et samfund med alle de goder, vi har haft indtil nu, med offentlig sundhedsvæsen, med god folkeskole, eller ønsker vi at få en dårligere kvalitet? Hvis vi vil have en god sektor, så skal vi selvfølgelig også betale skat, og derfor så skal vi selvfølgelig også have en ordentlig løn, så vi har råd til at købe noget. Ja, og Birthe Sørensen og Christoffer Asruni, der stopper den debat for i aften. Tak skal I have.